Alright guys, jeg er glad for, at I kan tune in. Jeg har secured the bag right here. Foran mig har jeg de tre nye loader drops, der kommer ind på jackstatter.dk. Der kommer til at være 25 af hver af de kasser her, som bliver droppet over de næste tre fredage. Med i dag klokken 15 ind på jackstatter.dk, der bliver sat den lille her til salg. Og vi skal se, hvad der er inde i kasserne nu her. Let's jump right into it, man. Let's jump right into it. Vi har den første kasse her. Bum, du får sådan en lækker lille madkasse her. En tusbas, vi lutter drop. Hvad der er inde i? Lad os finde ud af det sammen. Lad os bare gøre det. Er du klar? For det er jeg. Først vi ser her, antisem klistermærker. Dem kan man smide på MacBook'en, på whatever, toilettet, på kassen. Sin kone, hvis man nu har sådan en. Og så ligger der hernede nogle t-shirts. Bum bum. Antisem. Lige der, vintage tee, vold, freaking nice. Det næste vi har hernede, det er antisem, Kimberly tee. Også vold, drenge. Kender den fra sidste drop af. Mega freaking nice. Det sidste vi har i er en limited edition loadout drop gutter før sutter t-shirt her. Den her, det er en t-shirt, du kun kan få i det her loader drop her. Og den er ikke til at få i nogle af de andre kasser. Det kommer kun til at laves 25 af dem her, som så kan fås i de her kasser her, når du bestiller sådan en. Det er røvdrenge. Og det skal jo lige siges, at der er ikke nogen af de her kasser her, der har det samme indhold. Det vil sige, at hvis du nu er en diehard antisim, der bare skal have hele lort, og du skal have alle krudtkasser, så får du ikke to der ens. Med alle kasser følger der også et dokument. Alle kasser er også nummereret, så du kan få et dokument, der viser, hvad for et nummer kasse du har. Vi er lige stadig i gang med lige at få lavet de sidste detaljer. Men når du får en kasse her, så følger der et dokument med, hvor der står, hvad for et nummer kassen har. Det var kasse 1. Den udkommer i dag. På næste fredag udkommer den her basse her. Det synes jeg også bare, vi skal åbne. Alright. Det første, vi finder her i, det er en Jackstyle Musimotte 40x45 cm. Mega lækker mousepad, hvis man nu skal flække en masse Warzone games, som ligesom jeg selv gør. Så det her the way to go. Nede i finder vi så også en hvid hoodie. Okay. Den hvide hoodie her er simpelthen vintage hoodien, men den kan man jo ikke få som hoodie normalt. Så det er også en special edition, som kun kan fås her i loadoutet. Går vi lige lidt længere ned, fordi det bliver mere spændende. Det bliver mere spændende. Nu skal vi bare se her. Vi har en sort hoodie her med Antisem Project foran. Se lige her. Gutter først sutter 2020. Og hvis I ser hernede langs siden her, så på det ene arm, så er der tre kysmunds logoer, antisem logoet. Og det er så bare en volddrenge hoodie her. Så hvis man bare skal være klar til at sidde og game i efterårsvejret her. To hoodies og en musemod, plus sådan en mega fed kasse her. G antisem mundbind, G ikke, det kommer an på, hvornår jeg får dem. Så kommer de også til at følge med, så det skal jeg også være klar på. Og igen, der bliver kun lavet 25 af de her hoodie her. Det er kun de 25, som der følger med i den kasse her. Til den sidste. The big, big fat boy. The big mother crocker. Lavet af tre. Ægte dansk ammunitionskasse fra det danske forsvar spiller selvfølgelig med. Det første vi ser er igen rigeligt med klistermærker. Det skal der selvfølgelig være masser af. Det næste vi finder her er en t-shirt. Og hvad er der med den t-shirt, spørger du måske? Jo, det er selvfølgelig Antisem Gun Tee. Dem er der rigtig været stor efterspørgsel på, og de er også udsolgt på hjemmesiden lige nu. Så det her er også en af måderne, man kan få den på, det er via den her crate her. Personligt synes jeg selv, det er en af de fedeste t-shirts, der er for den nye kollektion af. Jeg ved ikke, hvad I selv synes. Skriv gerne noget i kommentarfeltet. Hvad er det næste, vi har her? Det næste er en special edition college tee. Den her, det er normalt et design, der er på den røde college hoodie. Men den kan man simpelthen få på t-shirten nu. Den ser således ud her. Virkelig freaking nice. Mega lækre farver. Og selvfølgelig for sort. Det holder 100. Genialt, genialt. Det næste, vi finder hernede i, fordi der er selvfølgelig mere. Der er mere nu. Det her, det er den største box af dem alle. Det er et par lækre antisem sweatpants, som selvfølgelig nok skal få dig godt igennem vinteren og efteråret. Antisem right there. Og selvfølgelig med kysmund heroppe i. Blødeste bukser nogensinde. Hvis du nu ikke får lov til at game på grund af damen, så er du selvfølgelig lidt af en simp, men giv den lige bukser her, og så skal du nok blive godt tilfreds. Og den her item her, synes jeg personligt selv er en af de fedeste i alle de her crates her. Bare se den her. Antisimp, gutter først sutter hoodie. I marinegrøn. Hvad siger I så, chat, mand? Chat, hvad snakker om? Video, hvad? Officer! Hvad siger I så, mand? Den er altså mega fed, den her hoodie her. Og det synes jeg bare er genialt. Og du får den her mega fed kasse med. Får ekstra udstyr, som der kommer. Du får et dokument, som beviser, at du er den nummer Uno og Deo og Odavas, som der ejer den kasse her. Og det er virkelig, virkelig freaking lir. Guys, hvis I gerne vil have det tøj der, så skal I sørge for at sidde klar i dag kl. 15 og de næste to fredag kl. 15. Fordi der vil de her kasser blive individuelt droppet på siden, og der vil kun være 25 tilgængelige. Jackstatter.dk. Gå ind og tjek dem ud. Yeah, sweet ass. Boom. Vi ses. Soldier checks out.